finde noget mælk? Nå, det går nok. Med noget sukker. Du kan have noget med noget sukker også. Du stiller store krav. Jeg stiller altid store krav. Ikke større end I stiller. Så Jeg sidder herovre, ellers så blev det så... ja, Så jeg har så kigget på hinanden. okay. Tak skal du have. Så en vand også. Nå, men det var rart, at I havde lyst til at mødes. Ja, tak for det. Ja, det var godt, det kunne lade sig gøre også, at vi kunne finde datoen, og nu vi lige var nødt til at rykke det sidste gang. Ja, det var, der kan komme ting i vejen jo, ikke? Så Jamen var det var sygdom i din familie, var det sådan? Nej, det var begravelse i min familie. Det var begravelse i din familie, ja. Mit barns mor, der tog livet af sig selv. Nej, det skal jeg. Og hun havde bedt om hjælp heroppe også. Der var ikke nogen, der reagerede. Og det er jo så lige skrevet i hele vejen hjem. Det er 3 uger siden. Så gammel var hun. 56. folk dør af det her. Folk begår selvmord, bliver indlagt på psykiatrisk afdeling, men det er I jo orienteret om. Men det er grunden til, at det blev aflyst sidst. Ja. Ja. Hvordan klarer du så det? Og så nu har jeg et barn med forskellige. Og ham og en søster, de er jo helt knuste. Det er klart. Og det er altså unge mennesker, som ikke har brug for at miste deres mor så tidligt. Så det er selvfølgelig hårdt. Ja, det er klart. Jeg tager lige sådan en der. Men altså, det var fint, at I ville se os. Så. Ja. Og du skriver referat? Eller? Jeg skriver. Okay. Det bliver vel lidt bedre. Ja. Ja, men altså som vi jo har talt om, så mødes vi jo i virkeligheden for at også få jeres sådan mere generelle input, har vi talt om. Vi har jo talt om, at altså, der er jo noget omkring din konkrete sag, som jo, vi er jo ikke sagsbehandlere som politikere, og derfor skal vi ikke sagsbehandle. Det kan vi ikke, det har vi ikke fagligheden til. Nej, og det er jeg helt med på. Og det er også derfor, jeg tog alle de her lydfiler og dokumentationsmaterialer, så I kunne se, hvordan det faktisk foregik. Og det må du også indrømme. Du fandt på 3 minutter, fandt du tilbage fra 2018. Noget, der ikke rigtig hang sammen. Ja, i hvert fald når det er på den måde, altså nu er det jo en meget, meget lang sag, og det går virkelig mange år tilbage, og der er jo rigtig mange sagsakter i det. Og det er jo altså det er ekstremt svært for os at vurdere et så kompliceret og så langstrakt forløb. Og jeg er med på, at så kan vi blive præsenteret for en lydfil, og vi kan også blive præsenteret for dele, men uanset hvad er vi jo nødt til at opveje den balance, der hedder, det er jo også taget ud af en kontekst, og vi er jo nødt til på en eller anden måde at forholde os mere helhedsorienteret til den lovgivning, som ligger, som er helt fastlagt, som vi skal overholde. Det er det, I ikke gør. Og det kan godt være, at den er fastlagt, men det har også noget med, hvordan man tolker loven. Og den kan tolkes til borgers fordel eller til kommunekassens fordel. Lad mig tillade at sige det sådan. Men det er jo fuldstændig rigtigt, og der tror jeg da godt, vi kan sige ærligt. Ja, jeg er lige ved at sige noget. Ja. Og at Frederiksberg ligger som nummer 85, det må I politikere også tage stilling til, om I synes, det er en tilfredsstillende plads. I forhold til tildeling af førtidspension? I forhold til at være ordentlig sagsbehandlende kommune, der ligger Frederiksberg som nummer 85, og har altid indtaget en bundplacering med hensyn til kontanthjælpslofter og i det hele taget også med tildeling af pensioner. Der ligger Frederiksberg i den lave ende. Ja, men det er og altså i modsætning til Aarhus, jamen det er også, jeg siger, det er jeres valg, Ja. om I synes, det er i orden. Ja, men det er et politisk valg, og det er jo fuldstændig rigtigt. Der er et spænd i lovgivningen i forhold til fortolkning. Og jeg har jo altid personligt, og det er jo et politisk svar, jeg giver jer nu, synes,
at de kommuner, som lå i den modsatte ende, svigtede deres borgere. Fordi det at komme på en passiv offentlig forsørgelse, hvis du rent faktisk havde mulighed for at være Laura, en hvor sød. Vi vil ikke bruge tiden på det der. Men det er bare Undskyld, jeg præcis, siger det. politisk Det er en prioritering. politisk. Aarhus er en kommune, der er forholdsvis ordentlig og behandler deres borgere ordentligt. Det gør Frederiksberg ikke. Og I har set Pierre, man kan se på Pierre, hvor nedslidt og ødelagt han er blevet. Og jeg synes, inden vi begynder med alt muligt, så skal vi gå lige til sagen. Vi er glade for, at vi har 3 kvarter, og dem vil vi godt bruge bedst muligt. Ja. Og jeg synes ikke, altså det skal I tænke over, om I synes, en plads nummer 85 er ok. Hvad er det for en? Jamen, den kan I få, og den kan jeg sende jer. Men I er nummer 85. Og I ligger meget lavt generelt med tilfredshed osv. Og så kan man lave tilfredshedsundersøgelse. Dem laver man jo flere af, jo større utilfredsheden er. Men nu må vi hellere gå til sagen. Ja. Og den 15. maj 2023, der var jeg til møde med dig og udvalget. Du var der ikke. Men som skulle erstatte spørgetime. Og jeg stillede nogle spørgsmål til dig, og blandt andet med den manglende belysning af sagen, som er et generelt problem. Sagen bliver ikke belyst ordentligt. Jeg vinder mine sager, for jeg prøver at være på forkant og søger selv oplysninger sammen med borgeren, for kommunen gør det ikke. Og hvis de gør det, så er det efter mange år. Men det, der er generelt, det er, og det kommer nu, og det gælder faktisk alle sager, det er, at det er vores erfaring, at forvaltningen ikke svarer på borgerne og politikernes spørgsmål og lader sig besnakke. I lader jer besnakke. Det er min fornemmelse. Også det møde, vi havde, at I indrømmer egentlig, det er svært at have med forvaltningen at gøre. Og der er andre politikere, der har sagt til mig, at der er en tyk mur mellem politikerne og forvaltningen. Og du undrer dig over det sene tildeling af pension til Pierre efter det, du hørte på det møde, vi havde. Og det mest gennemgående problem er, at sagshandler bliver ved at sige, at behandlingsmulighederne skal være udtømte. Ja, det er rigtigt. Og lidelserne skal vurderes kronisk stationær. Ja, det er rigtigt. Af en læge, før funktionsevnevurdering kan laves. Det er den totalt omvendte verden. For når helbredstilstanden har været stationær i flere år, blandt andet i Pierres sag, men det gælder alle sager, også sagen før Pierre. Jeg kan tage sagen efter. Det er det samme, der gør sig gældende, så det er ikke enkeltsager. Og i øvrigt må I godt udtale jer om enkeltsager ifølge kommunalforsker Roger Buch. Det er jer, der bestemmer eller har underlagt jer en håndfæstning, at det gør vi ikke. Nej, for så bliver man fri for at stå til ansvar. Det er mit mening. Du mener i offentligheden, eller hvordan? Generelt. Okay. Det er den totalt omvendte verden, for når helbredstilstanden har været stationær i flere år, og diverse behandlinger og træningsforløb ikke har medført en væsentlig blivende bedring af borgers og mange, ja i det hele taget Pierre og mange andre borgers helbredstilstand, funktionsevne, arbejdsevne, så er borgers arbejdsevne dokumenteret varigt nedsat til det ubetydelige i alle erhverv. Jeg har skrevet det i min sagsfremstilling, og den blev lovet at tage med til rehabmødet, og det var den ikke alligevel, trods at vi fik det lovet. Og sagsbehandler, hun gentager, og det er også generelt, flere gange, at jobcenter først kan lave en arbejdsevnevurdering, og derefter kan jobcenter bestille en funktionsevnevurdering. Det er også den omvendte verden, og på ingen måde fagligt begrundet. Sagsbehandler fokuserer flere gange på, om borger er aktuelt i lægebehandling. Og hun fokuserer slet ikke på de træningsforløb eller anden behandling, der har været, eller evaluerer på det igennem årene, og som sammen med behandlingsforløbet ikke har medført en væsentlig blivende bedring af borgers helbredstilstand, funktionsevne og arbejdsevne. Hvorfor dato for stationært tidspunktet er indtrådt for flere år siden. Det ved jeg ikke, om I ved, men der har altså været en højesteret om, hvad stationært tidspunktet er. Og den ignorerer den her kommune.
Og det var flere gange, Pierre sagde sagen før, I nåede det ikke i anden sag, for der var jeg 7 mile skridt foran. Og der fik jeg lavet en sagsvalg, som den burde være, men med modstand og under trusler fra flere chefer, sygedagpengechefen, og jeg skal komme efter dig. Og så er der, jeg har lov til at færdig. Og så er der de mange arbejdsprøvninger, som måtte afbrydes på grund af forværing af borgers helbred, og som i de fleste tilfælde, også i Pierres, var nede om ugen på kun et par timer. Også på F86. Jeres egen samarbejdspartner ignorerer I, fordi de havde skrevet, at arbejdsevnen blev mindre og mindre. Den var jo nede på et par timer om ugen, og Pierre har været og andre i utallige arbejdsprøvninger. Men der gør på F86 jeres eget arbejdsprøvningssted. Og sygedagpengechefen Anne-Marie Bensen, hun skynder sig altid at stoppe forløbet lige et par uger før tid, med henblik på at smide borgeren på ressourceforløb, og det er det, der sker. Og I kan ikke pege jævnfør 5818, I skal komme med realistiske indsatser til udvikling af arbejdsevnen. Det bliver ignoreret. I følger ikke lov, men det gør I ikke, fordi det har ingen konsekvens ikke at følge den. Det er der, det store problem ligger. Og det store problem ligger også, når vi så klager, så sender I forkerte, mangelfulde oplysninger til Ankestyrelsen. Som borger, så skal man selv tjekke, hvad har I selv. Det burde jo ikke være nødvendigt, men det er man altså nødt til. Og Ankestyrelsen skal heller ikke træffe en reel, ordentlig afgørelse, når kommunen fodrer dem med forkerte eller mangelfulde oplysninger. Men borger bliver som sagt så smidt gåseøjne i ressourceforløb og skal starte forfra igen med de samme oplysninger en gang til, som foreligger i sagen. Det er spild af ressourcer. De skulle bruges til de gamle og til omsorg for børnene. Men nej, de bliver brugt til at pine og plage svært syge mennesker. Endda mennesker, der er terminale. Og de får også, folk, der er livstruende syge. Lige meget hvad. Alle forsøges man på samlebånd og lukke deres sygedagpenge. Kræftsyge, enlige forsørger, lukker sygedagpenge. Den ene, jeg havde, hun kom 5 måneder på psykiatrisk afdeling, og hendes søn, han kom i pleje og mistrives fra at have været på toppen i skolen. Man ødelægger familier i den her kommune. Man fjerner også børn ulovligt. Men her i Pierre, der var han... Altså, hvad er ligesom meningen med det er generelt. Men hvad vil du gerne have, vi skal med det, du sidder og læser op? Det kan I sige bagefter, når jeg har læst op. Men det kan, altså vi kan jo ikke... Jeg vil godt have lov at læse op. Tak. Det er borgere får ikke den pension, de er berettiget til. Lad mig dog have lov at læse. For at høre. Det er ikke særlig konstruktivt. Hvis vi lytter til noget, som vi har hørt mange gange, ikke? Det, som jeg også har prøvet at sige til dig, det er, at vi bliver nødt til at have en konstruktiv snak om, hvor du mener, at vi bør gå ind. Det er da det, jeg er ved at sige. Men det forstår vi ikke på den måde. Nej, men jeg kan jo ikke... Jeg siger til jer, og det bliver uddybet. Nu siger jeg bare lige, hvad jeg ser i den ene sag efter den anden. Det er det, jeg læser nu. Og så kommer jeg med uddybning. Lad mig have lov at læse færdig. Og borgere starter forfra med alt det, der ligger dokumentation for i forvejen. Det starter de forfra med et ressourceforløb. Og så har den her kommune også, som mange andre kommuner, et pensionsteam, men det behøver man ikke. Og det har København for eksempel ikke. Og København tillader også lydoptagelser og optager selv. Det vil den her kommune heller ikke. Men jeg tænkte, det ville være en god idé. Det er vel konstruktivt, sådan så forvaltningen kan huske, hvad de har sagt til møde, og så skrive det rigtigt, i stedet for at man ikke kan genkende referatet fra det møde, man har været til. Det synes jeg ikke er særlig heldigt. Men i stedet for at visitere borgeren til den her pension, at vedkommende var berettiget til, så bliver vedkommende henvist til et ressourceforløb. Og Jobcenter, mener jeg, har groft tilsidesat deres pligt til at vurdere borgere efter en eller flere arbejdspraktikker. Og dem har der været mange af, også i Pierres sag, men i andre sager. Og de bliver ved og ved, selvom arbejdsevnen er faldende og stationært tidspunktet er indtrådt. Og der kan ikke sås nogen tvivl om, at Pierre og andre allerede efter 2 arbejdsprøvninger
og nogen har mange flere arbejdsprøvninger, og også den på F86, at det var helt åbenbart dokumenteret, at borgers arbejdsevne var varigt nedsat i sådan omfang, at hun uanset mulighederne for støtte efter den sociale eller anden lovgivning, ikke vil blive i stand til at blive helt eller delvis forsørgende ved indtægtsgivende arbejde mere. Heller ikke ved ansættelse i fleksjob. Det kræver jo, at man har et nogenlunde stabilt fremmøde, man bare skal arbejde på færre timer. Jobcenters overherredømme, det smitter også, eller det er klinisk funktion også udsat for. Der har vi jo haft en afslørende samtale med den ledende overlæge på klinisk funktion, der siger, at kommunen bestemmer alt. De bestemmer, hvilke oplysninger vi må få. De skriver referat for rehabiliteringsmøderne. Klinisk funktion ser ikke det referater. Det kan vi godt fornemme. Og man flytter fokus væk fra de oprindelige lidelser. Det er også karakteristisk, at man egentlig prøver at psykiatrisere fysiske lidelser. Og så kan man få en af sine lægekonsulenter til at skrive, at borgeren nok har knald i låget eller personlighedsforstyrret. Og så flytter man fra svært invaliderende slidgigt, eller at borgere, der selvfølgelig efter de har fået cancer og kemo og stråleterapi og har eftervirkninger, så bliver man ikke i godt humør. Nej, så skal vi da fokusere på den kommuneskabte dårlige humør eller depression, du er havnet i. Det har jeg et hav af eksempler på. Jeg har jo hundredvis af eksempler fra den her kommune. Så det er ikke noget, man bare kan sige, det var en smutter. For eksempel arbejdsmarkedschefen, han sorterer rask de oplysninger væk fra lægekonsulenter, sundhedskoordinatorer, som I selv har bedt om oplysninger hos. Men hvis der står tilstanden er dyster, og Gud er den borger ikke afklaret, jamen så fjerner det notat. Så skal vi da spørge en ny. Vi kan spørge 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lægekonsulenter. Og det virker ikke fair. Og jeg vil også sige til jer politikere, og tak fordi I er, men jeg spørger jer, er fortolkning af loven og dermed en anstændig og rimelig behandling af borgerne ikke op til de folkevalgte? Når jobcentret fejler, og det mener jeg, de gør, når de udøver helbredsforværende sagsbehandling, så skyldes det jo mangel på politisk styring og ansvarstagen. Tager jeg fejl, spørger jeg bare. Hvorfor lader I jer besnakke eller stoler blindt på forvaltningen, eller forvaltningen holder kortene tæt ind til kroppen og ikke vil svare? Det er jo meget det har jeg jo hørt fra flere. Du har godt kendskab og har været udvalgsformand tidligere, så du ved også godt, hvad der foregår. Men I politikere, I må finde ud af, om I vil støtte forvaltningskrig mod borgerne og acceptere den lave plads, Frederiksberg indtager, eller I vil agere som mere venlige kommuner eller Aarhus. Og jeg vil godt lide at vide, hvornår politikerne i den her kommune træder i karakter. Jeg har jo tidligere, også da du var udvalgsformand første gang, sendt massiv dokumentation, flere sider. Jeg hørte aldrig noget. Fik ikke svar. Jeg tænkte, Gud, har de læst det, eller holder politikerne det tilbage? Jeg ved ikke, om du har fået massiv dokumentation på det her, jeg siger nu, men med kød og blod på. Har du hørt om det? Ja, vi har jo været i dialog i alle årene igennem. Vi har da ikke været i dialog, for det har... Det har vi da. Det har vi. Hvornår? Det har vi da været mange gange. Det har vi aldrig været. Lad mig sige det lige ud af landet. Vi har aldrig været i dialog om det her. Så lad være at sige det. Nå, det synes jeg, vi har. Nå, men så dokumenter det gerne. Finder I det acceptabelt at henvise os til domstolene? Det er det, du gør, fordi med flere ikke vil svare på ganske enkle, simple spørgsmål, og fordi I ikke kan modbevise vores dokumentation, jeg tror, der var 12 siders dokumentation, som jeres arbejdsmarkedschef og centerchef sendte, som var en stor miskreditering, uvederhæftig miskreditering af Pierre og mig, som vi kunne begrunde. Så vil du ikke se det, så svarer du bare, at vi er bare uenige. En linje får vi, efter jeg har massivt svaret tilbage, så får man bare, ja, og vi følger Ankestyrelsen. Men når I sørger for, i gåseøjne, for det er jo det, I gør, at give Ankestyrelsen, som jeg sagde, mangelfulde eller ingen oplysninger,
Jamen, hvor er vi så? Har I hørt Pierres Den Hvide Svane? Der fremlægger han jo sin sag. Jeg kan da godt forstå, at I ikke vil have, at der bliver optaget, men det er altså nu engang vores eneste retsdokument. Hvad har vi ellers? Men må jeg godt sige noget? Ja. Fordi, altså jeg synes, vi har haft en del dialog. Altså, vi har haft lidt, men det har ikke været noget konstruktivt. Nej, det mener du ikke. Men jeg har jo, brugt tid på at få læst sag igennem sammen med en uvildig sagsbehandler, som ikke sidder her på Frederiksberg. Det kan jeg godt huske, du har. Ja. Og hun mente jo, at der ikke var noget at komme efter. Og at det er dansk lovgivning, som er sådan, så man Man kan snyde, hvis man vil. Ja, man kan føle sig også utrolig uretfærdigt behandlet. Man kan snyde. Men du kommer... Jeg synes, man bruger loven. Jeg vil godt lige sige noget. men I bruger loven til kassetænkning, og vi bruger loven til borgers bedste. Loven er sådan set god nok. Men der, hvor jeg synes... nu skal jeg lige have lov til at sige noget. Der, hvor jeg synes, at vores dialog ikke er konstruktiv, det er der, hvor jeg siger, fortæl os konkret, hvad det er, du gerne vil have. Det er det, jeg vil. Ja, men og hvis jeg taler konkret om en enkelt borger eller flere borgere, vil I ikke høre det. Og hvis jeg taler generelt, så skal jeg være konkret. I sætter mig i et limbo. Det er typisk politikertrik, det du kommer med. Det er ikke noget trick. Prøv at høre en gang. Seriøst, lad nu Pierre tale det. I har en centerleder, der sidder oppe på F86. Og nu bad jeg om at få aktindsigt fra Ankestyrelsen. I læner jeg op af, at I har fået en afgørelse fra Ankestyrelsen om, at de giver jer medhold. Men i det her dokumentationsprocent, der har han skrevet, vi har ikke vil samarbejde, vi har ikke vil give samtykke, vi har kun været en pestilens ved at ringe konstant og overbebyrde telefonen, så derfor har sagen taget så lang tid. Det, der sidder og miskrediterer os, ud fra de lydfiler, du har hørt, der siger vi vil godt give samtykke, men vi vil give samtykke fra gang til gang. Vi vil vide, hvem I spørger, og hvad I spørger om. Så bliver der skrevet sådan en skrivelse til Ankestyrelsen, der går ind og læser og siger, okay, det er helt umulige mennesker, det her. De kan ikke få Men jeg vil da godt spørge dig, er det umuligt, og er det ulovligt, at vi siger, at vi giver ikke et tværfagligt samtykke? Er det ulovligt? Det ved jeg ikke. Ved du ikke det som direktør? Ja, I sidder og beder om at få et tværfagligt samtykke. Ved du det ikke som direktør? Det kan du da ikke mene. Så lad os gå tilbage. Hvis vi tager mit der, hvor man siger lige pludselig, jeg søger om førtidspension på baggrund af min ryg og nakke. Alt det her bliver udredet for, bliver sendt i arbejdsprøvning og rheumatologiske afdelinger, socialmedicinske center, og får udredet, at der ikke er mere at komme efter. Hvad gør man så til det første måde? Så kommer man op og siger, nå, det er jo ikke ryggen, vi kigger på, det er jo hjertet, vi kigger på. Fordi jeg fik en blodprop i hjertet, 1,5 år efter, at jeg startede regi hos jer, med at skulle udredes for min ryg. Så har man lavet en tværfaglig samtykke, der så gør, at man kan gå ind og finde på alle mulige. Så siger man, okay, men så tager vi hjertet i stedet for. Så får jeg afslag på det første rehabmøde på baggrund af hjertet, ikke på baggrund af min nakke eller min ryg. Som du søgte pension som jeg søgte pension på. Ja. Så har jeg hele vejen igennem bedt om at undersøge det her, gå tilbage, undersøge den tidligere sagsbehandler, for der er noget, der er galt. Det er min klagemulighed. Og så viser det så, den klagemulighed, den kan jeg overhovedet slet ikke bruge, fordi nu skal vi kigge frem efter. Vi skal ikke kigge, hvad der har været før. Det der er at pisse på borgerne og snyde dem. Og vi har jo kigget fremad i år. Nu siger du, der skal være en kontekst i det. Konteksten er jo det, at man siger til borgerne, hvis ikke du får medhold i tingene her, så har du en klagemulighed. Men så går du til at klage, og jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har klaget til borgmesteren. Borgmesteren sender det videre til jer. I går ind og retfærdiggør jer selv, at vi har ikke gjort noget galt. I læner jer op af Ankestyrelsen. Uden dokumentation. Hver, der har siddet en centerleder og siddet og skrevet alle de her miskrediterende ting. Og så siger jeg bare, jamen vi har jo vundet i Ankestyrelsen. I undersøger ikke. Og jeg vil lige svare på, inden du spørger, vil jeg lige sige til, at det var fint nok, du spurgte en ven om sygedagpenge. Men jeg kunne tilbagevise, at han ikke havde ret. Lad mig sige det. Så det kan du godt sige til ham. Det kunne jeg jo tilbagevise. Men ja. Du har jo ikke tilbagevist noget som helst. Det har jeg da. Det har jeg da. Jeg sørgede da for, at Pierre fik førtidspension. Du sagde bare, at han havde sagt, at alt var ok. Men jeg kunne da... Det var ikke Pierres sag. Det var... Nå, så
sag, ja. Men jeg tilbageviste, fordi at I vil stoppe en livstruende syg mands sygedagpenge, og du siger, det er ok fra din vens side, og det passede ikke. Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger, at en sagsbehandler, som er uvildig, som ikke har noget med Frederiksberg Kommune at gøre, vurderer, at pensionssag var korrekt sagsbehandlet. Og hvad har han fået i akter? Det kunne jeg godt lide at vide. Og jeg kunne godt tænke mig at diskutere med ham, fordi jeg kunne tilbagevise det totalt. Det er jo den sag, der faktisk gik hurtigt og glat igennem, fordi vi overrumplede og afslørede, hvad der var galt fat, også med sygedagpengechefen. Men grunden til, at jeg fik det undersøgt, det er fordi, jeg har en oprigtig interesse i, at kommunen sagsbehandler... Hvorfor tager du ikke også med til møde med ham? Fordi jeg har bedt vedkommende om at læse det igennem. Prøv at høre. Hvad? Det er jo ligegyldigt. Det er en uvildig sagsbehandler. Vedkommende har ikke noget mandat i sagen. Men det var ikke et uvildigt svar. Prøv at høre. Det var for, at jeg kunne gå på arbejde med god fornemmelse i maven for, at selvom dansk lovgivning kunne være bedre på området... Den er god nok. Jeg kan bruge den. Hvorfor får jeg alle mine sager igennem? Kan du sige det? Jeg tænker, at vi begge to ville ønske, at det gik lidt hurtigere igennem, ikke? Nogle af mine går hurtigt. Jo, selvfølgelig. Den sag gik hurtigt. Ja, det er der ingen tvivl om. Jo. Men det er jo også derfor, vi prøver ligesom at sige, det er jo ikke bare min sag. Altså, nu har jeg jo selv været med ind over og set det her generelle billede. Altså, jeg har siddet med en borgerrådgiver dernede, der nærmest sad og sagde til borgeren, hvor en gang, du skal skille dig af med din partsrepræsentant, fordi hun er ikke godt for dig. Der er flere i den her kommune. Ifølge lovgivningen er det jo ulovligt. Men hvad tænker du om det råd? Jeg tænker, det er dybt dårligt at sidde og sige det sådan noget til en borger. Hvorfor tror du, hun siger det? Tror du, at hun gør det for at genere, eller tror du, at hun gør det, fordi jeg tror, at hun gør det for at genere. Og jeg tror, hun har fået en ordre op. Men det har hun ikke. Det kan jeg garantere. Men Laura, ifølge lovgivningen er det ulovligt for kommunen at sidde og pådutte en borger om, hvem de skal vælge. Ja, og derfor tror jeg også, du skal jeg tror, du skal tænke rigtig godt over, at når en borgerrådgiver gør det, så er det, fordi hun virkelig mener, at det er bedre for borgeren. Og nu havde jeg lige et spørgsmål. Og det var det ikke. For vi ignorerede bestemt. Jeg sagde, du er fri til at stole på borgerrådgiveren. Hvis du hellere vil stole på hende, så trækker jeg mig. Jeg tvinger ikke nogen til at have mig. Men han sagde, jeg har mest tillid til dig. Og det gjorde han godt i, for efter 14 dage var han også indstillet til pension. Det kan jo være, han havde været der alligevel. Det ved jeg da ikke, men at hun kommer ind, hun er ikke den eneste under møder fra. Det gik bedre, hvis jeg ikke var der. I skal også altid, hvorfor skal der altid være en chef med, når jeg er der? Der er der flere, der har frarådet borgere at tage mig. Og det kan I da stille jer selv spørgsmål. Hvorfor? Men prøv at høre alt det der konspirationsteori. Det har jeg, ved du hvad, I kan få lyd, hold op med at sige det. Jeg kan sende dig lydfiler på, at det er rigtigt, hvad jeg siger. Hvis du råber af mig, så er det ud med det samme. Er det forstået? Jeg synes ikke, du skal tage. Hun taler bare lidt højt. Kan du ved du hvad? Du havde et spørgsmål til mig. Jeg har bare et spørgsmål, og Pierre, det er bare for at forstå, fordi du har jo fået førtidspension. Ja. Og hvad har jeg hævdet hele vejen igennem? Altså jeg ved godt, at det du siger, det er, at du burde have haft den før, og at du ser et mønster, og at det handler det kunne du også se. Men det jeg vil spørge dig om, det er, og det handler ikke lige om din sag, altså det er din personlige motivation for at blive ved med at dyrke det her. Du stiller op til kommunevalget. Det er fordi, jeg synes, det er så uretfærdigt. Men bliver dit liv bedre af det her, Pierre? Hvad? Bliver dit liv bedre af at fortsætte? Ja, når jeg får retfærdighed. Ja. Altså, når man begår nogle ulovligheder i kommunen, altså hvis jeg søger på noget, så skal jeg ikke afslag på noget helt andet. Men når jeg beder kommunen om at undersøge, hvad der er foregået før med den tidligere sagsbehandler, er jeg blevet faret af hele vejen igennem. Man har ikke vil undersøge, blandt andet som vi fandt ud af, der var ikke lagt de dokumenter op, der skulle lægges op. Men man har overhovedet slet ikke vil kigge på den tidligere sagsbehandler. Det blev faret fuldstændig af. Og det er der, at jeg bliver gal, det er, hvis nu I kunne finde frem til, jamen det er foregået på den rigtige måde, så har jeg ikke haft nogen problemer.
Men når man bare ignorerer det, og man ikke vil undersøge det, så bliver fandme galt, og det er motivationen. Og også vi godt vil hjælpe andre til at skal undgå den smerte og lidelse og helbredsforværende sagsbehandling ved at oplyse, hvad der foregår i den her kommune. Det er meget det. Og du må undskylde, hvis jeg kommer til at tale højt, men jeg har set så meget lidelse, så jeg er ved at have fået nok. Og som I måske også ved, at jeg er gået ud af det på den måde, at jeg ikke tager sager mere. Men jeg bliver da ved med at oplyse folk om deres rettigheder. Jeg vil også med Pierre komme med oplysende virksomhed til Frederiksberg, hvad de kan risikere i møde med kommunen. Det gælder jo også børneafdeling. Altså, hvem har glemt de 363 undskyldninger? Prøv at høre, jeg var en af de 363 undskyldninger. Ja. Jeg har selv oplevet, at der var information, der ikke var blevet sendt til Ankestyrelsen i min søns. Men det er der heller ikke i orden. Nej, det er heller ikke i orden. Men altså, det kan ske, når vi 363 gange? Kan det ske det? Ja, det er jo forskellige årsager til, at der er blevet givet undskyldninger. Ja. Men prøv at høre. Det er derfor, jeg siger, at du burde da gå. Hvis du føler så stærkt for det, så synes jeg, at du skulle få det prøvet i retten. Jamen det gør jeg også. Men det er jo bare ikke fair, fordi nu har vi samlet penge sammen. Det er ikke alle, der har mulighed for det. Jeg har nogle penge på min konto. Så jeg fik flere penge, end jeg havde skulle bruge i min retssag, i min whistleblower-sag, da Frederiksberg var bange, siger jeg, for at få sandheden frem. Puha, det skulle vi ikke nyde noget af. Så kan man gå efter mig i stedet for. Og Pierre går også i retten, og advokaten, som vandt her i mandags i en sag, jeg havde fra København, tager også Pierres sag. Men det kan ikke være rigtigt, og det er jo ikke alle, der har mulighed for det, og det er svært at komme i retten med de her sager. Men Pierres sag jeg synes, det er synd, at I skal betale så mange penge, når I ikke får ret. Fordi I har haft holdt lukkede møder, blandt andet omkring min sag. Så er det jo fordi, der er et eller andet, der er galt. Og det er også fordi, I ikke kan dokumentere nogen som helst ting. Jeg har samtlige dokumentationer. Der er noget, der ikke hænger sammen, når man flytter. Ja, det der møde, det var for, at vi kunne forstå, hvordan tingene hang sammen. Uden at vi skulle være med. Men jeg kan jo ikke forstå. Jeg havde den største tiltro til kommunen. Så jamen, de bare for at hjælpe mig, og jeg regnede med, at jeg fik en ordentlig behandling. Og så finder jeg ud af, at det ikke er en ordentlig behandling. Man vil ikke undersøge nogen ting. Men Pierre, der er da ikke nogen tvivl om, at kommer din sag i retten, og vi taber den, så kommer vi da også til at kigge rigtig alvorligt på det her, fordi din sag har været op rigtig mange gange. Det passer ikke. Jo, det passer. Nej, men det der med, at så kigger I på den. I 2019 vandt min advokat en sag over Frederiksberg. Det har ikke forbedret sig lige. Den ligner Pierres sag. Det har overhovedet ikke forbedret sig. Forskellen er, at vi har siddet med Pierres sag rigtig mange gange. Jamen, jeg siger bare, det der generelle er det samme, der går igen og igen og igen. Kassetænkning. Det har ikke forbedret sig. Og det vil jeg da også våge, eller jeg tror det, men jeg håber da ikke, jeg har ret. Jeg vil da håbe, at når Pierre sandsynligvis vinder, fordi han skulle have haft pension i 2018, så vil jeg håbe, I retter op. Men jeg har da ikke tillid til det med min erfaring. Det er jeg ked af at sige. Men, og når du ikke engang ved, om man må ophæve den tværfaglige fuldmagt, eller det er ok, at borgeren ikke bliver oplyst om sine rettigheder, for eksempel de 7 forlængelsesregler i sygedagpengesagen, at man ikke bliver medinddraget, at sagen ikke bliver belyst ordentligt. Der sker ikke nogen helhedsorienteret tværfaglig behandling, som der skulle ske i ressourceforløb, og jeg kunne blive ved. Synes det er tilfredsstillende? Jeg synes, det er tilfredsstillende, hvis vi holder loven. Det er jo det vil jeg også synes, det vil være tilfredsstillende. Men det er jo det, I ikke gør. Synes du, det er tilfredsstillende, at I informerer Ankestyrelsen så lemfældigt? Det tænker jeg ikke, det gør. Så synes jeg, I skulle høre Pierres lydfilm, men det vil I nok ikke. Men ellers kan man også høre den på Den Hvide Svane. Hvornår var det, du fik pension? Jamen, den har jeg jo fået i 22. 22, og du mente, du skulle have den i 18, ikke? Ja. Ja, som jeg sagde til sidst, må jeg sige, jamen jeg skulle have haft den i 21, da jeg havde søgt den om der. Ja, okay. Men nu snakker vi stationære tidspunkter. Det var det, du fandt frem. Der var ikke nogen arbejdsevne allerede i 2018. Det var i hvert fald den der mail, du havde, der hvor det var du. Præcis, og det er jo skrevet fra F86. Og I ignorerer jeres egen samarbejdspartner. I 3 år for at give mig et afslag i 21. På hjertet. Ja, på hjertet, og det var ikke det. Jeg søgte jo på en ryg og nakke. Men er det retssagen kommer til at handle om, det er den stationære tilstand i 18,
søgning i 21, afslag, og så først tildeling i 22. Ja, og så I flytter fokus på en sygdom til en anden sygdom. Men den handler om pension med tilbagevirkende kraft. Det er rigtigt forstået. Og der fik vi medhold i en anden sag, eller jeg fik i mandags. Og det var der noget en sejr, for det har jeg ikke prøvet før. Men jeg bliver jo også skrabere, fordi det her system, det er jo ligesom, skulle jeg til at sige, røre ved en lort, jo mere stinker den. Og nu har jeg faktisk set minutiøst helt ind i kernen, hvad der foregår. Og det er også derfor, jeg får så tyndbenet en linje svar på en lang klage fra forvaltningen. Det har vi svaret på, og dit og dat. I har ikke svaret på noget. Hvis I svarer, så er det udenom. Det er også meget frustrerende for os borgere, at man føler, at I er i krig mod os. Man kan ikke få anden følelse, og det gør ondt. Og jeg har set mennesker, som jeg siger, og deres børn, det er også deres børn. Det er ikke jeres person. Det er ikke det. Ja, det er det. Og så at du ikke kan svare på noget, eller vil, og jeg holder loven, og det kender jeg ikke noget til, om det, man kan ophæve den tværfaglige fuldmagt. Jeg synes, det er beskæmmende. Hvordan er status så med den retssag? Nej, men den kommer. De skal kigge den igennem, og så... Hvad er tidsperspektivet? Det ved vi ikke. Det kunne godt være, du havde erfaring med det. Men det er forskelligt, altså... Det kommer an på, hvad advokaten har, ligesom hans tidsperspektiv også jo, ikke? Det ved vi ikke, men den kommer. Og det skal I ligesom også, så kan man sige, Gud truer jer, fordi hvis man kommer til at sige det, altså, er du nu truende, så er det ude for døren. Vi har jo aldrig nogensinde vel helt herude. Vi ønsker med det nogen som helst ting. Vi vil bare gerne have, at det foregår efter reglerne. At borgeren ikke bliver jeg synes, det er interessant nok. Ja, jeg synes faktisk heller ikke, det er truende. Jeg synes, det er fornuftigt. Men jeg synes ikke, det er fornuftigt. Jeg synes, det er urimeligt, at borgere skal sættes i sådan en situation. Hvis Pierre ikke havde fået penge af andre, der har samlet ind, så var det umuligt. Men det er også der er uret, der er ulighed i det. Og det synes jeg er unfair. Og så kan I jo bare fortsætte, fordi det ikke har nogen konsekvenser. Det er jo ikke kun Frederiksberg Kommune, der gør det. Det gør de fleste kommuner, fordi man kan sige, at vi følger bare loven. Hvilken lov? Fordi det er ikke loven til borgers bedste, og I følger ikke loven, heller ikke når I, som sagt, fodrer Ankestyrelsen med mangelfulde, uvederhæftige oplysninger. Og hvordan tror I, det er at blive miskrediteret på 12 sider, så bare få et svar, at vi har en anden mening? Men prøv at høre, i stedet for at kritisere, kunne du så ikke komme med et konkret eksempel? Jeg har prøvet at spørge dig, hvis jeg skulle stille et politisk forslag, som fremadrettet kunne sikre... Men det kan jeg godt svare på. Overhold loven til borgers bedste, som jeg gør. Det kan jeg ikke bruge til. Jo, men det er jo derfor, I er jo nødt til at have den historie med, at I har en centerleder, der sidder og omskriver tingene, der bliver til ulempe for borgeren. Hvor de går ind og siger, prøv, han er jo helt umulig ham der, mand. Vi gider ikke engang kigge de andre ting igennem. Hvor der vi giver afslag. Kommunen, de følger det der, og de har sendt de der oplysninger, men de har ikke fået det hele. Altså, er det skal ligge og køre i? Fordi det skal da foregå på den rigtige måde, som jeg har sendt nu alle papirerne fra 18, og så helt frem til, ja, siger han så, og så laver jeg aktindsigt i det, så er der ikke det, der skal være, og så er man blevet miskrediteret, at man har været umulig, man ikke har vel give samtykke. Og jeg har alle de lydfiler, det kan I jo høre på Den Hvide Svane. Og jamen, vi kan godt give samtykke. Så sidder han og skriver det om. Når nu du spørger om noget konkret, så har jeg jo allerede sagt det, at man respekterer stationært tidspunktet, at man evaluerer, når borgeren har været i arbejdsprøvning, at når borgere kommer fra jobafklaring til ressourceforløb på unfair præmisser, foretaget af sygedagpengechefen, at det er uhørt. Og så starter sagen forfra igen med at indhente de samme oplysninger. Der er masser, man kan tage fat på hele vejen igennem. Men jeg kan sende dig de her papirer, så kan du se det. Altså, det er ikke sjovt for os at se dig sidde sådan... Altså, Enhedslisten svigter fælt her. Jamen, det er jeg ked af, at du oplever. Du sidder med en sur mine, og så man råber højt. Vi er engageret, vi er vrede, vi er triste, vi er ked af det. Nej, så kommer tonepolitiet. Hvis der er nogen, der burde være vrede, så er det også, hvad vi har set. Og alle de borgere, der knækker. Jeg tænker mere som borger, når man kommer her, at du skulle have en tillid, når du kommer herop. Og den er bare prallet af, når man er kommet op, fordi man føler ikke, man bliver hørt, når man kommer med sine konkrete synspunkter og klager og hvad der ellers er.
Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har været op hos borgmesteren, og jeg har været i forvaltningskontoret, hvor der ikke er nogen, og bare blevet kørt rundt. Og det har jeg altså ikke energi til i min krop, at jeg skal ligge heroppe konstant. Jeg kan også nævne et eksempel, at en borger var i rehabiliteringsteam, og hun var også blevet psykiatriseret. Hun fejlede noget fysisk alvorligt, og det afslørede vi på rehabmødet, og halvdelen af de fysiske akter fra specialister og reumatologisk afdeling på Rigshospitalet, det var sidet væk. Og borgeren og jeg protesterer, og der var en sød, ordentlig mødeleder, der sagde, at vi havde ret. Vi kan ikke holde møde, når der mangler halvdelen af akterne. Så skete der det, at så prøvede på en opdigtet historie at fjerne hendes barn. Den her kommune fjerner børn ulovligt. Det prøvede man også med den her borger, og jeg blev vippet af pinden som hendes partsrepræsentant. Jamen, så kan du finde en veninde, der kan hjælpe dig, var svaret til hende. Jeg måtte sige til hende, hun har ikke noget mod at stå frem med det, at du må flygte til en anden kommune, de er ved at fjerne dit barn. Og kom med det, at hun mente, at hun kunne finde på at ruske i sit barn. Opdigtet fra A til Z. Hun har nu en 4-årig dreng, velfungerende, og er en omsorgsfuld mor, siger den nye kommune. Men her bruger man alle tricks. Så, men hvorfor i alverden? Og vi klagede over det, og vi hørte ikke noget. Men tror du, at det er en opdigtet bekymring, man har? Ja. Hvorfor skulle man have det? Fordi at hun sagde, at Mette havde fået en læge til at skrive, at hun var personlighedsforstyrret. Man flyttede fokus væk fra hendes alvorligt svære psykiske lidelser. Og hvorfor? Det er ikke noget, jeg tror. Den nye kommune, altså der er jo det der mellemkomst, et eller andet, at så sender I oplysninger videre til den nye kommune. Den nye kommune erklærede hende for en kærlig, omsorgsfuld mor. Derfor. Ja, jeg tænker bare, at jeg tror ikke, der sidder nogen i forvaltningen på Frederiksberg, som har lyst til at anklage nogen mor for at være ustabil, eller sidder og påstår, at du kan få lydfil, eller du kan høre den teaterforestilling, jeg er med i, for der bruger vi den lydfil, og folk er chokeret over at høre det møde. Så der kan du høre det. Jeg skal med i statens forestilling om, hvad staten gør ved borgerne. Så det kan du høre der. Du kan også få tilsendt lydfilen med hende, hvis det er det, du er interesseret i. Men helt ærligt, der er noget galt, hvis I er det øverste i hierarkiet, og så sidder der en, der er længere nede, der kan sidde og omskrive tingene, og så bliver der ikke lagt mærke til. Altså, så må man jo gå ind og sige lidt vagt i gevær, ikke? Jamen, der er ikke nogen tvivl. Selvfølgelig er der ikke nogen, der skal omskrive noget som helst, og selvfølgelig skal det... Det bliver der jo. Men det er jo derfor, vi ligesom siger det her. Men det er det, du ikke vil tage stilling til. Du må ikke optage lydfiler. Det får vi altid at vide, når det er. Men det er jo, sagen er jo, at det er fordi ting bliver taget ud af en kontekst. Nej, og det handler jo ikke om den enkelte sagsbehandler. Altså det er lidt ligesom, at det er jo ikke, den enkelte sagsbehandler er ansat her i en funktion, og lige pludselig så tager I film eller lydfiler, og så handler det om den enkelte sagsbehandler, som jo bare udfører en funktion, og derfor er vi interesseret i det, fordi det er jo så der, det er ikke et job. Man har et personligt, det er ikke et job, man har et personligt ansvar for det, man laver, efter min mening. Det sagde Nürnberg-processen. Og jeg kan forestille mig, at selvleder har fået en retningslinje, han skal følge. Selvfølgelig. Ja, ikke? Og så kan jeg sige... Og hvis den retningslinje er det, så er der fandme noget galt. Men det er jo at overholde loven. Ja, og det er det, den ikke bliver. Der ikke sker jo. Og det jeg gør, og I ikke kan fordrage, jeg gennemgår sagen minutiøst. Jeg har det overblik, jeg sagsbehandler. Lad mig tale færdigt. Jeg har det overblik, sagsbehandleren ikke har. Og man prøver så at hive min sagsfremstilling væk. Den er helt konkret med direkte citater, kronologisk orden. Og hvis man så den, vil man også kunne se, Pierre var allerede handicappet fra slut 90'erne. Han kom til den her kommune totalt nedslidt og søgte flexjob. Han fik bare mundtlig afslag. Måtte gå med korset i 4 år og var rædbrækket og totalt smadret, før han i 2018 henvender sig. Nedbrudt mand. Hvis I havde
kommunen havde givet Pierre flexjob, havde han måske kunne fungere på arbejdsmarkedet i dag, men kommunen ødelægger også folk, der egentlig kunne bidrage med et flexjob. Det gjorde de også med barnet. Hun var uddannet, hun var revalideret skolelærer, fordi hun havde den sygdom, der medførte meget træthed. Hun har været cirka 10 år i kommunen, da jeg kom ind i sagen, og der var fiflet med oplysninger igen til Ankestyrelsen, at hun kunne arbejde mere, end man kunne. Og der lagde man forberedelsestimer oveni, så hun kom over et vist timetal. Og så, hun skulle ud i noget mere bredt på det brede arbejdsmarked, det ufaglærte arbejdsmarked. Det giver jo ikke mening til en skolelærer, der også kan måske have elever i eneundervisning og så videre. Fordi det her system vil beholde borgere længst muligt på den laveste ydelse. Det er min påstand, og I må godt modbevise den, fordi det også har noget med refusioner og så videre at gøre. Det er jo det er jo svært for udefra kommende at forstå, hvad der foregår, og jeg har da også haft medier og journalister, der tænkt, hende der bilen har knald i låget, og så er de kommet hjem til mig og set, hold nu op. Og nogle sager har jeg ført via medierne, det kan jo ikke være rigtigt. Det er nej. Men altså bare prøv, jeg er født og opvokset her på Frederiksberg. Jeg er født nede ved Roxe, både hele mit liv. Altså, og jeg har jo set den her kommune hele vejen op igen, og den er faktisk blevet ringere i forhold til, hvordan det var i gamle dage. Den var god i ja, men det er derfor, jeg prøver ligesom at sige, at der er et eller andet, der er galt. Og det er jo det, vi prøver ligesom at sige, hvad er det så, der er galt? Jamen det er det her med, at I skal være bedre til at undersøge de her led ned efter, og sige, hvad er der foregår? Foregår det på den rigtige måde, eller ej? Det kan ikke noget, man sidder oppe på toppen. Det er der topstyrer sagsbehandlerne. Det er sådan, det er. Det synes jeg er lidt groft. Jamen det mener jeg. Det er da din opgave, og du sidder og ved ikke noget. Hvordan skulle dine medarbejdere så vide noget? Undskyld, jeg spørger. Jamen, jeg tror mere, det der med, at jeg siger ikke noget, fordi så har jeg ikke sagt noget. Men det er da ham, der udstikker rammerne med kommunaldirektøren. Når jeg skriver til kommunaldirektøren, så sender hun bare mine klager videre til dem, jeg klager over, og jeg får ikke svar. Jeg får heller ikke svar fra dig, andet end en linje. Det er uværdig behandling. Men hvis vi så tager, hvis jeg skal på et borgers perspektiv til at kigge, jeg har spurgt til alle de her møder, der er hele tiden spurgt tilbage med de her ting, og jeg har ikke kunne få noget svar, hverken af centerlederen eller den sagsbehandler, der sad. De vil ikke svare på det. Så med at jeg afslag på baggrund af hjertet, på grund af at jeg ikke havde gennemgået et hjerterehabiliteringsforløb, så sad jeg med et papir, der var tilbage fra 20, hvor der står, det er afsluttet. Centerlederen han sagde, det er ikke det, vi skal kigge på. Blev forhængt, og det hørte du på lydfilen. De ville slet ikke kigge på det her dokumentation, jeg havde for det. Overhovedet. Og det er jo så der, man bliver uretfærdigt behandlet. Hvor siger, det kan da ikke være rigtigt, at man ikke kan tage sine borgere seriøst, når de kommer med beviserne. Borgerne skal komme med alle beviser. Ellers så bliver du sanktioneret, og så får du ingenting. Men hvorfor virker den ikke omvendt? Hvorfor er det kun den ene vej? Hvorfor er det borgeren, der skal svare? Det kan de ikke svare på. Og jeg vil også spørge, du skriver i dit lille brev her for nylig, vi tager til efterretning, at der er uenighed om hændelsesforløbet og intentionerne med de trufne beslutninger. Jeg spørger, hvilke intentioner? Hvad er det for nogle intentioner? Vores intentioner har været at følge loven og behandle sagen så godt som den skulle. Det er jo ikke jeres vurdering af vores intentioner. Hvorfor dokumenterer I det ikke? Det mener jeg også, vi ikke. Den der linje, der er ikke en dokumentation på mine 12 sider, eller klage over de 12 sider, så får jeg bare det svar. Eller det er din opfattelse. Det er der ikke noget svar. I skal da dokumentere det. Vi henviser også til tidligere svar. Det gør I ikke. Det her brev, du skrev sidst. I 8.000 papirer. Det gjorde, og når I nogle gange henviser så til andre ledere, man fortvivles, så er der slet ikke noget under den dato eller noget helt andet. Men hvad er det for nogle intentioner? Det er jeg ikke blevet klog på. Der er ingen dokumentation eller noget. I accepterer at have en medarbejder, der miskrediterer os to. Det er forkasteligt. Ja, og nu siger du også det der med... Du kan jo ikke dokumentere det, eller vil ikke. Du gør det jo ikke. Nu siger du med henvisning. Jeg får blandt andet på et tidspunkt en henvisning, at har svaret på noget tidligere. Og så går jeg ind og finder det, som han har skrevet. Det drejer sig slet ikke om det spørgsmål, jeg havde siddet og stillet. Det ser man så gang på gang. Vi farer bare tilbage, at vi skal lede efter det. Vi farer vildt, og I er ude på at udtrætte os. Det er det, vi føler. Det er spørgsmål, man har stillet. Hvor kan det lade sig gøre? Så I kan da ikke henvise tilbage til noget, der så ikke giver et svar
på det, vi rent faktisk spørger om. Og det er Må mere jeg ikke forstå det? reglen end undtagelsen, det Pierre siger. Men er det ikke, undskyld mig, men det kan godt være, at det er et dumt spørgsmål, det er det sikkert. Men når Ankestyrelsen har afgjort en sag, så i henhold til forvaltningsloven, så har kommunen ikke pligt til at genoptage den sag. Er det ikke korrekt? Men du bør da høre efter, når kommunen, forvaltningen, har fået Ankestyrelsen med uvederhæftige og mangelfulde oplysninger. Og I må godt være, hvis der var tid, det var at være 5 minutter, så høre lydfilen med Pierre Ankestyrelsen. Man kan da høre den der jurist i Ankestyrelsen, hun er ude på glat is. Men det har jeg lært. Man bør altid søge sagsindsigt i sin egen sag og sikre sig, at der er Det har jeg gjort, dokumenter, som der skal lyttes. Ja, og det ved borgere jo ikke. Nej, men der kan jo ske Men menneskelige fejl. Det er ikke menneskelige fejl, det er systematisk. Jeg søgte aktindsigt i, hvad Lad der var være at sendt. sidde sådan, det der ubehøvlet. Du sidder bare med sådan et Prøv at høre. Jeg søgte aktindsigt i, hvad der blev sendt nedladende til smil. Ankestyrelsen. Kan du ikke være bekendt? Ved du hvad, jeg har Bianca. selv prøvet det, så jeg ved godt, hvad du taler om. Ja, du er hurtigt kommet over på den anden side, Må jeg skal lige jeg sige love noget til for. dig, Bianca? Men det er vel kun en god ting. At For hvem? For hvem? Det er ikke for borgerne. Det tænker jeg. Jeg bruger min... Jeg kan ikke se, at du har gjort noget godt for os. Nej, Men nu skal jeg fortælle men nu du siger vil heller ikke bruge din viden til at gøre os klogere på, hvad vi Jo, bør lave. men det har jeg prøvet. Jeg har været inden for det her siden 2010. Og det har jeg prøvet. Jeg har prøvet det i spørgetimen, det ved du. Jeg er bare blevet mødt af en mur og afslag. I vil ikke have med det at gøre. Og hvis man stiller nogle kritiske spørgsmål, så vandrer hele byrådet ud. Du kan tro, jeg har prøvet det. Så lad være at påstå noget om mig, som ikke passer. Det er min opfattelse af dig. Okay? Ja, og jeg har en anden opfattelse. Det er fint. Det er også fint. Men, Jeg tror også, det her møde er ved at være slut. Ja, må jeg sige noget? Nu sagde du det her med, at man kan søge aktindsigt i Ankestyrelsen. Det har jeg gjort. Nu er det bare sådan, at jeg kan kun få delvist aktindsigt. Fordi jeg kan ikke få noget i dine interne papirer. Det vil sige, de ting, der bliver skrevet udenom, det får jeg aldrig nogensinde at se. Hvordan skal du så få en retfærdig behandling? Og hvis der er noget, der er kritisabelt, eller som Pierre siger, kan følge op på det, så, eller noget, man vil skjule, så siger man bare, det er intern arbejdspapir. Jeg er sværere ved at få aktindsigt generelt. Det er også et problem. Men altså, det hele er jo, at hvis ikke der kommer styr på de her ting, som det vi sidder og snakker om nu ved jeg godt, det er bredt meget over. Hvis ikke at man ligesom følger den lovgivning, man undersøger de her, der sidder nede og laver tingene om og sådan noget der, så kommer det til at gå fuldstændig. Altså, også søger hjælp, og der er ingenting sker. Rør det ikke jer borgere? Prøver at begå selvmord eller bliver indlagt på psykiatrisk afdeling? Rør det jer ikke? Jo, det gør det. Og der, Men så må jeg også forstå. Jeg kender jo ikke nej, men det er jo ikke sådan, Frederiksberg Kommune skal være jo. Det er ulovligt stop af sygedagpenge. Det er en rig kommune, det her. Burde altså, og det er peanuts, der skal bruges til sådan nogle ting, at man får lavet de der små justeringer, så folk har det godt. Alle borgere på Frederiksberg. Altså mange af dem, som er syge, de har været på arbejdsmarkedet i 30 plus år. Det er altså ikke kontanthjælpsmodtagere, fra de var 18 hele vejen op igennem, der bare får. Mange har altså gået på arbejde, betalt deres skat igennem mange år, og det er den behandling, man så får, når man ikke kan mere. I bruger også stadig ulovlige lægekonsulenter. Det ved jeg fra sagen før, Pierre. Hun blev tvunget til at tage en samtale med ham, selvom hun sagde, at jeg har jo min egen læge. Det kan I også få fra hende, og I kan få det. Rapporten skrev, det er ulovligt. Den her kommune har brugt egne lægekonsulenter ulovligt. Også da jeg kom ind i rehabiliteringsteamet i 2015, og jeg sad og talte med en sundhedskoordinator, og sagde, at Frederiksberg har jo deres egne regler. Men så synes jeg også, en anden ting, det er med jeres økonomi, at hvis I har en sagsbehandler, som henviser til Socialmedicinsk Center omkring en udredning. Jeg ved ikke, hvor meget sådan noget det koster at få lavet en udredning på en person. Og når så personen skal videre, så bliver der ikke et eneste dokument brugt i de her sager. De bliver bare sorteret meget. fra. Ja, det er rigtigt. Hvorfor skal I bruge så mange penge på det, når I ikke vil bruge det alligevel? Hvis de ikke skriver noget i kommunens favør. Og det er derfor, jeg henviste til det der notat fra 2019,
at det stod allerede i papirerne, men man undlod at lægge det op, fordi det var ikke til fordel for kommunen. Men det kom så først på i 22. Og det er deri, at ulovligheden den ligger, fordi det har været til rådighed allerede fra 2018 af, da jeg fik lavet udredningen. Det er rigtigt. Pierres sag er så grov, så det jeg er helt sikker på, at han vinder den retssag. Altså, det kommer så bare i retten, alle de der ting. Og I kan vælge, om I vil give ham pension med tilbagevirkende kraft, eller ej. Det er jo op til jer, om der er noget, der ændrer sig ved det her møde. Det skal jeg ikke kunne sige. Det er heller ikke forbudt af jer at tage sagen op og kigge på den igen. Men det kan vi jo ikke gøre noget ved. Men det kan jeg jo kun anbefale. Pengene de er der, og der bliver kørt en retssag, fordi der foregår noget, som ikke burde foregå. Ja, hvis de trækker den tilbage, så kunne vi godt undvære det. Hele vejen igennem, hvor jeg siger, prøv nu at kigge på det her. Her er dokumentationen, her er beviserne. Og der vil ikke røres ved. Det er fint, så må det jo bare komme i en retssag, og så kommer det til at koste jer endnu flere penge. Altså, det synes jeg jo egentlig er ret tåbeligt. Men prøv at læse Pierres sagsfremstilling. I siger, I ikke kan have overskue alt det der. Det kan jeg godt forstå. Men jeg sidder og pinder det væsentligt ud. Så den fylder vel 12-15 sider. Så man behøver ikke at læse hele sagen. Det kunne I jo gøre. Og jeg har også sendt den til jer, og så kan jeg ikke forstå, at I ikke tænker over, eller evaluerer, eller undrer jer, når I læser det. Det må jeg indrømme, hvis I har gjort det. Det må jeg indrømme. Men vi har jo også sagt, at altså, personligt har jeg ligesom sagt, jeg er ikke skarp nok til at vurdere. Jamen, du har svigtet. Du har svigtet, for vi troede, vi fik svar, og så får vi bare at vide, at vi skal tale small talk her. Det er en dyb skuffelse, fordi du godt kunne se i det notat, som Pierre fortalte om, at der var et eller andet, der så mærkeligt ud. Jeg tror bare, at vi var sådan lidt skuffet over, nu vi havde haft de her 2-3 møder i sommer. Og så, men prøv, nu har vi taget det her møde, og jeg taler sammen bagefter omkring, hvad vi tænker. Og hvad? Ja. Altså, jeg synes... Og hvad? Ja, altså jeg tror i virkeligheden, jeg synes, at det vil være allerbedst for alle at tage den i retten. Jamen, så er det bare det, den gør. Altså det synes jeg er bedst, fordi så skal vi ikke sidde... Hvis vi tager den op og kommer frem til det samme resultat, så vil I sige... Synes du ikke, at Pierre får tjent svar på det der spørgsmål, hvor du også undrer dig? Jo, men man kan bare ikke lave et konkret svar uden at rulle hele sagen. Nej, der kunne du se sagsfremstillingen, så vil du ikke være i tvivl. Fortæl mig en ting. Hvordan kan det være, eller jeg kunne hjælpe dig med at tyde det. For det tildelte ressourceforløb, at man så sidder og siger, prøv, kan I ikke kigge tilbage? Hvordan kan det være, at det ikke er blevet undersøgt bagud? Hvorfor har man hele tiden holdt på, men nu skal vi kigge frem efter? Og så kommer den der, jamen nu har du fået pension, så hvorfor bliver du væk? Vi tænker på andre end os selv. Jeg har glædet fra dag 1 af. Vi tænker også på andre end os selv. Nej, jamen det er heller ikke det, vi siger. Ja, det siger jeg. Ja, det... Men nej, ja, det er ikke, hvad jeg siger. Men jeg bliver bare sådan... Ja, men jeg synes, det vil være fint at få den. Altså, fordi jeg synes bare, at det, som den vil gøre i en retssag, det er, at det er en uvildig, objektiv, som kan gennemgå sagen fra A til Z, som ikke er part i det, og hvor vi kan få en helt nøgtern vurdering af, skulle tingene have været I kunne også, hvis I har lyst og mod på det, så vil jeg godt sende jer, og det har jeg fået lov til, sende jer den sag. Jeg har vundet, det var mig, der foranstaltede den, og som blev vundet i byretten her i mandags, altså for en uge siden. Så vil I kunne se, ja. Men det vil da kun være dejligt for dig, det mener jeg oprigtigt, hvis du vinder den i retten. Men det er jo urimeligt, at han skal gøre det, men det bliver vi nødvendigt. Det er urimeligt, jeg kan ikke forstå, at du kommer med det der. Det er skuffende. I 4 år er der ikke sket noget som helst. Jeg har bare løbet på dørene heroppe. 4 år, hvor der intet er sket. Det kan da ikke være rigtigt, at der skal gå 4 år, når man har bevis på bevis på bevis. Nej, men du er også nødt til at tænke på ting nu, og det er jo bare, altså sådan som vi er også nødt til at tænke, hvis hver gang der kommer en borger, der synes den afgørelse, de har fået, ikke er rimelig, fordi... Jamen prøv at høre, Pierre, det kan sagtens være, der sker en fejl i din, men prøv nu at forestille dig, der er rigtig mange du kunne læse alle de 100 sager, jeg har sendt.
Og hvis de alle sammen kom til os og bad os om at trage dem igennem, så kan vi ikke lave andet. Nej, men her, der kan man sgu da se, at jeg søger på ryg og nakke, jeg søger ikke på hjerte. Hvorfor det afsløret på hjerte? Det kan da ikke være så svært at jeg kigge ikke forstår på. den del. Det har jeg, Men jeg har jo sendt alle de eksempler, der bakker op om det, jeg siger, og om Pierres sag. Det er systematisk, umenneskelig sagsbehandling, der bliver udført i den her kommune. Om man stemmer på blå, rød eller hvad, det kan jo være det samme. Det er jo forvaltningen, der styrer det, og vi som borgere er lost. Det er uværdigt. For jeg startede før med Arkesen, da han sad som borgmester. Allerede der var jeg i gang med at sige, at der er noget galt. Men prøv at høre, jeg arbejder med kommunikation. Ikke? Det ved jeg ikke. Nej, men det fortæller jeg dig nu. Jeg arbejder med kommunikation. Ja. Det her, det er min fritidsjob. Jeg gider ikke høre på det der. Altså fritids, og så frelægger man sig ansvar. Jeg har hørt nok nu. Ja, jeg siger bare, Ja. der er ikke noget med, og vi har heller ikke noget mandat i øvrigt til at sidde og sagsbehandle borgere. I kunne høre, det er ligesom I stoler mere på forvaltning, lader tryne af forvaltning i borgeren. På ingen måde Og, tryne nej, men af det nogen. føler Specielt ikke af dig. Det føler vi. Tak. Men dem, der ved noget om det, også som Pierre, altså I respekterer jo ikke de møder, hvor Pierre har fremlagt sin sag. Det er i hvert fald ikke, hvad jeg, og jeg tror heller ikke, Pierre føler det. Hvis ikke vi respekterede Pierre, så ville vi ikke sidde her. Ja. Jeg tror altså, det var jo også svært at få det her møde, ikke? Men altså, det blev jo som forventet. Det må jeg jo sige. Jeg kan godt følge til dels mange af tingene, men jeg har stadigvæk den der retfærdighedssans, hvor jeg siger, at det her, det kan simpelthen ikke være rigtigt. I ødelægger jeg ved, det kommer til mennesker, at det gå ud hvad I over er med andre til, borgere og også. I ved det, og så er det fritids, og jeg ved ikke hvad. Så må man... Jeg glæder mig til, at du kommer herop, så kan du fikse det hele efter kommunalvalget. Ja, tak. Jeg vil i hvert fald protestere mere, end du gør. Vi tager alle 27 pladser, det er bare så I ved det. Stiller I op? Ja, det gør vi. Ja, vi gør. Hvad er partiet? Vores eget. Ja, hvad hedder Vi er et rødblåt parti. Hvad hedder partiet? Ja, det Det kommer hedder til at hedde Bibi ligesom Jensen. sidst. Hvad? Det var liste J sidst jo. Ja. Men altså, nu står vi bedre rustet den her gang. Det kan vi vist roligt sige. Det kunne være dejligt, hvis der kom nogen ind. Nej, ja, men det er jo det der, at Det er man da ikke, ligesom fordi vi siger, ønsker det, hvis men... vi skal have nogle forandringer, så må vi jo... kommer ind, og vi kommer ikke til at markere ret på nogen måde. Så vi kan godt have en konstruktiv dialog og tale pænt og alt det her, ikke? Og vi er da også ked af lige vores følelsesvold indimellem, men jeg har bare set for meget og for sørgeligt og set mennesker, og ikke mindst deres børn, gå til grunde, og jeg kan ikke have det. Set børn blive syge, fordi deres forældre er blevet behandlet så elendigt. Set en sklerose ramt mor kravle sted. Sagsbehandleren var okay, hun kunne godt se det. Men nej. Hun skrev endda sagsbehandler, at hun var for syg til flexjob. Nej, hun skulle ud i arbejdsprøven. Dem har jeg set mange af. Og børnene begyndt at få vanskeligheder. Men jeg tror, at på undergrund, så skal man kigge derhen, hvor man siger, at der er et forvaltningsproblem. Og det er jo så stort set det, man vil ind og løse og sige, prøv en gang, det kan ikke være rigtigt, at der sidder en laver i hierarkiet, der kan omskrive ting. Altså, det skal der fandme være styr på. Vi skal ligesom vælge, om vi synes, det er fint, at Frederiksberg ligger på 85. plads. Og hvorfor de må gøre det. Vil du ikke lige sende den der rangliste? Nå, men i hvert fald tak for mødet. Ja, tak for mødet. Tak. Og fortsat god vind, jeg håber, at måske tage tanker. Men at de ikke er klemt om 14 dage. Det er det. Tak for jeres tid. Også jeres tid. Ja, så det jeg håber, at I kan bruge noget af det, fordi Det kan vi. I kan jo også godt se fejl i manden, der ikke er helt rigtigt. Men altså det vi jo har tænkt os, det er jo at vi... I er også med på Ja, mennesker, det er det. Det er Og vi bliver der selvfølgelig for det her. Det er ikke nok. Og så ikke mennesker. For hvad er det? Det er økonomistyring, hvad er det så? Det er jo regelstyring, der har afløst økonomistyring, og socialpolitik er afløst af arbejdsmarkedspolitik, og det her bliver kørt som koncernvirksomhed. Det er det, der foregår. Vi tager den der raten. Ja. Så og pengene er der taget, og altså,
vi har så massiv dokumentation på i form af dødfiler og Og så skal de ikke vidste, men bare at vaske hænderne om, den kan de tage i retten og det på beskåret. Det er åndssvagt. Ja, så har det der med, at man kan få det fra en sygdom til en anden sygdom. Så den er så indlysende, at man siger, hvorfor har jeg gjort det? Og konsekvens bliver fysiske sygdomme prøvet og blive konverteret til psykiske lidelser, som man kan behandle på i årevis og få refusion og bruge borgeren som mælkekyr. Det er det, der foregår. Ha' det godt.